Er vi på? Ja, vi er på. Godt så. Der har været kampråb fra begge hold. Og vi går klar til anden halvleg her. Stillingen er som sagt 0-1 til Herlev. Øresund starter de første 5 minutter med 10 mand på banen. Og så er vi i gang. Nu må vi håbe på, at... det var ikke helt heldigt, det der for Kolund, men Daniel får clearet. Men vi må selvfølgelig håbe, at Øresund kan få lavet en udligning på det her. Jørgen til Herlev. Og han kommer højt. Han kommer meget højt. Som sagt, hvis det her resultat skulle holde, det vil sige, at FC Øresund skulle forlade kampen med et nederlag i dag, så må vi krydse fingre for, at kampen Haslev-Esbjerg forbliver, som stillingen er på nuværende tidspunkt. Haslev er foran 2-0. Og dette vil så bevirke, at det er Esbjerg, der rykker ud. Og Øresund dermed slipper med skrækken. Thor laver en vending. Peter Blink. God skulder af Cavendius. En god vending. Cavendius baglæns til Koppe. Fornuftig spiller Blink. Ud til Clausen. Men vi har lidt svært ved at komme frem af banen på nuværende tidspunkt. Stort frispark. Hårdt benspænd på Henriksen. Karadjus på bolden. Prøv at finde Ibo. Det lykkes. Henriksen scorer! Sådan! Så er der udlignet. Lækkert, lækkert. Dejlige ting af Ibo. Han lige får lavet en lille brystjæmning. Lægger den lige foran fødderne på Henriksen. Og Henriksen resolut trykker af. Det var en fornøjelse. Eat it. Så skal vi et opkast nu til Rathus. Det var godt.
Jeg skulle hilse fra Finn og sige, at du skulle hellere drikke en sodavand. Her, og det skal vi også på vores. Det skal han ikke blande sig i. Der kommer nogle klasser slyvende herfra. Det var jo godt. Men det var jo en befriende ting, at Henriksen får prikket den ind. Han lovede mig jo inden kampen, eller kampstart, at han laver to kasser, så det vil sige, så vi har jo masser af glæde os til endnu. Og det vil så sige, at det var Thomas Henriksen, der fik bragt balance i regnskabet, så det nu er 1-1. Og pausestillingen oppe i Esbjerg er, at Haslev fører 2-0. Nå, men det var dejligt. Vi skal selvfølgelig i første omgang have fokus på vores egen kamp her. Men et eller andet sted kan man sige, at pausestillingen Esbjerg og Haslev 0-2, den bevirker jo trods alt, at både Øresund og Herlev er sikre. Nu skal vi lige holde øje med, hvad der sker her. Offside. Kæmpe chance til Haslev. Slå af vrøvl til Herlev. Og her får vi vores 11. mand ind igen. Og det bliver ikke den samme person, som forlod banen. Det bliver til gengæld Cox. Og vi kan se, at Josef, han er sat til opvarmning på nuværende tidspunkt. Vi skal lige have en mand ind til Daniel, det er ikke så godt, hvis han er kommet til skade. Det er noget rigtig skidt, det her. Nu skal vi have lægetasken med ind også. Jeg er lidt i tvivl om det, fordi han havner direkte på sin skulder. Får lige et lille spørgsmål her fra en sofistikeret, loyal FC Øresund tilskuer om hvorvidt vi har en erstatning for Daniel i tilfælde, at han ikke kan spille videre. Nej, det har vi ikke. Forstået på den måde, vi har aldrig en anden målmand klar på bænken, og det vil sige, så er det en af de 11 spillere, som eventuelt måtte trække i målmandstrøjen, men Daniel, han er kampklar igen. Det vil da også undre mig. Han har der en fejlervilje, der siger på to. Daniel er som sagt oppe. Klar til at sætte kampen i gang igen. Kort spilstop her, 3-4 minutter. Så er vi i gang. Godt kommet ind af Koppe. Karantius videre til Blink. Åh, det er lækkert det der. Karantius.
går det Cox. Karantius prøver at finde Henriksen, og det lykkes også. Fordi Karantius, eller hvad hedder det, Henriksens modstander, han skrider. Og så bliver den da ellers høvlet helt ud af kommunen. Må vi håbe, den ikke når at fange toget på vej til Helsingør. Skidt indkast. Frøsund. Ibo forbrudt. Spiller baglæns til Daniel. Daniel med en sjælden fejlaflevering. Får ikke ramt Kolund. Kolund gør sig bred. Blink. Og han vælger så den kære dommer. Og fløjte det første frispark. Da Herlev ikke fik den store fordel ud af det. Så der er en Herlev-spiller, der bliver liggende. Han har været lige en tur op og kysse lidt med Ibo. Og det plejer at gøre ondt. Han er heldigvis op igen. Frispark. Stort frispark, efter min mening, men der bliver givet fordel. Naki, han finder Kolund. Kolund finder Cox. Ah, Cox får den desværre ikke helt vejen over, men der bliver hurtigt fyldt op af Koppe. Nu er det en kast Øresund. Ah, den bliver for lang, den der, tror. Og Ibo, han kikser. Det gør han så ikke anden gang. Fejlaflevering fra Herlev. Og vi prøver så at få sat Henriksen i gear. God førstgangs berøring af Herlev. Kolder forbrudt. Ibo får ikke taklet helt igen. Heldigvis Daniel. Sikkert indgreb. Hvor kommer du pludselig fra? Jeg kommer forbi. Så er der noget arbejde på. Cox får den ikke helt med. Så er der altså desværre opstået en tilfældig mulighed her. To er hurtigt tilbage. Men der bliver trykket af, og heldigvis i sidenettet. Igen en lille advarsel til Øresund. Vi skal ikke hvile på laurbærrene. Stillingen er som sagt 1-1. Og feder vi den for meget, så går der så hurtigt den anden vej. Josef sendt til opvarmning, kan jeg se. Så har vi en del af trænerteamet her, som lige skal ud og have en dulmende cigaret. Thomas, lad mig høre, hvad... Hvordan er stemningen? Den er faktisk god. Den er rigtig god. Vi tror på hinanden, vi tror på os selv. Og vi er gået på banen som et hold. Og det er jo meget det, vi har fokus på de sidste par uger. Men der er en helt anden... Vi rammer jo hinanden i dag. Gode offensive takter. Hvordan opfatter I 1-0-målet til Herlev? Der kommer vi jo ikke op. Altså, vi støder ikke op på dem. Vi står 20 et kort øjeblik, og derfor får de jo lov at løbe ind imellem os. Så det er jo et spørgsmål om at få skrællet lortet væk i en fart.
virkede lidt som en kold spand vand, man fik i hovedet, fordi jeg synes bestemt, vi havde overtaget. Nu skal vi lige holde øje med, hvad der sker her. Jeg synes bestemt, vi havde overtaget i første halvleg, og derfor synes jeg, det var ekstra skuffende at komme bag på den måde. Ja, men helt klart, den gør da ondt. Vi står derude og snakker om, det kan ikke være længe, før vi får målet. Vi har haft flere åbne chancer, og også faktisk spillet den tynde 2-3 gange inden. Men sådan er fodbold jo. Dejligt ondt. Lad os nu se, hvad der sker. Der er heldigvis lidt tid endnu, og stillingen, som sagt, ude i Esbjerg, den kommer jo bestemt begge hold til gode. Se på den måde, at der ikke er nogen af os, der er i risikofare for at rykke ned. Så det er jo egentlig en dejlig ting. Ja, ja, helt klart. Men nu er det sidste kamp, og det her lille projekt, som pludselig blev startet for 3 uger siden, det vil vi jo gerne runde af med en sejr. Også i forhold til alle de mange mennesker, der sidder der. Det er I bestemt ikke alene om. Det ved jeg. Der er vi nogle stykker, som har det på den agtige samme måde. Men vi tales ved senere. Det gør vi i hvert fald. Tilbage til kampen. En enkelt fornuftig chance til Herlev har der været, mens vi lige fik en lille speak med coach Thomas. Fornuftigt af Clausen. Clausen videre til Carantius. Eller Cox, mener jeg. Fornuftigt spil igen af Kolon. Så er der noget arbejde på. Blink forbrudt, man spiller baglæns. Bliver presset. Ibo videre til Kolon. Kolon med en lang bold. Lidt upræcis, men Henriksen, kan han komme ind og lave noget pres? Det kan han. Ah, det er fornuftigt, det der, Henriksen! Det er fornuftigt, Henriksen! Og Henriksen, han gør det, han lover! Han lovede inden kampstart 2 kasser! Og hvad er det, der sker? Han klarer det selv! Det er så dejligt til dejligt! Det er lækkert! Et mål ind på FC Øresund. Det er en fornøjelse, Henriksen. De gamle stænger, de kaster stadigvæk. Så kommer der... Værsgo, der er Piratas. Fornøjelse, det her. Nede med en kasse. Slutningen er... Første halvleg bringer balance, kort tid i anden, og nu foran. Det bliver en dejlig dag. Ah, det er fornuftigt forsvarsspil igen af Kopperup. God forlængelse, men heldigvis er Clausen hurtigt med at sætte en lille pote på. Den lever desværre. Ej, hvor de presser på. Det giver så en kontra. Stort, ren skulder, mener keeper. Det er vores anfører Carantius, som trækker gul kort. Det var godt nok en hård dom fra den kære dommer. Det virker ikke korrekt dømt efter min bedste overbevisning, men jeg har jo selvfølgelig også lidt farvet et Øresund-briller på. Men jeg synes godt nok, det var en hård dom, taget i betragtning af, at FC Øresund burde have haft frispark forinden. Carantius, vores captain, er det som sagt ude de næste 10 minutter. Han har overdraget anførbindet til Henriksen, og Henriksen har lidt travlt i øjeblikket med at få Arki væk. Vi har ikke behov for, at der er flere, der brokker sig. Det kan hurtigt koste en ny lille ostemad, og det gider vi ikke.
Nu hvor stillingen som sagt er 2-1 til Øresund, men vi er nede med en enkelt mand. Og målspark. Fejlaflevering for Aki. Fornuftig spiller Thor. Og også er Blink. Godt at se, at vi får tiden til at gå stille og roligt ved at spille i det bagerste rækker. Fornuftig Dyrsund. Kolund. Og Kolder med en lille fin detalje. Og videre til Blink. Kan Blink komme forbi? Og der mangler Blink altså lige noget speed. Karetius, lige en lille kommentar. Hvad er det, der sker her? Ja, men jeg mener, der er frispark på Kim, og så tænker jeg, at det vil være fornuftigt i det, de fremdrifter at tage et frispark, men så får jeg desværre det gule på det. Synes du umiddelbart selv, at frisparket var til gul kort? Nej, overhovedet ikke. Om det var nemlig heller ikke sådan, vi så det, men okay. Skib med det, sådan er det bare. Det er det. Men det ser jo fornuftigt ud indtil videre. Det synes jeg. Vi skal holde den her, så skal vi nok køre hjem. Det tror jeg, vi gør. Vi får en god aften. Det er rigtigt. Godt at høre. Tilbage til kampen. Kolon, for Europa. Blink. Kolon igen. Godt putter Clausen. Ah, fornuftigt spillet af Cox. Ingen chancer her. Kolon Marlings. Kommer desværre ikke hele vejen over til Aki. Godt brugt af Ibo. Ibo med lang bold op til Aki. Aki får ikke fat i den. Det er altså godt spillet af Thor. Han gør det ganske udmærket. Får lukket godt af. Ah, det er fornuftigt spillet af Cox, det her. Det er dejligt. Henriksen har trukket ned. Lang bold, desværre. Fejlaflevering. Øresund gør klar til ny indskift. Sikkert indgreb igen af Daniel. Blink. Skal vi have Henriksen sat i gang? Han kommer også til at fin førstegangsbevaring af Henriksen. Og han sætter tempo på. Det er dejligt. Det er en fornøjelse. Kan han så finde Aki? Kan finde Cox?
Ah, der kommer Cox. Men afslutning, men den er temmelig upræcis. Indskiftning. Fra Øresund. Og ind kommer med nummer 15, Mikkel Friis Nielsen. Han får lov til at prøve for anden gang. Udgår nummer 8, Kim Bink. Og i samme moment, så kommer Kasper Gørsvig ind fra Herlev. Og udgår med nummer 15, Nicolas Hansen. Ui! Pludselig opstod chance, og den lever endnu! Kæmpe, kæmpe, kæmpe redning af Daniel! Super reaktion! Der var Øresund bestemt heldig. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker lige nu. Det ser ud som om, at det er vores keeper Daniel, der er sket et eller andet med. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker her. Jeg tror, han skal have noget plaster på hagen. Om han har fået en skade, eller om det er gideskægget, flipskægget, der forvirrer ham i vinden, det ved jeg ikke. Men Daniel giver selvfølgelig ikke op. Han er kampklar igen. Dejligt. Henriksen jagter. Det skal ikke ske, det her. Nå, vi jagter videre, og vi er som sagt stadigvæk en mand i undertal. Stillingen er som sagt 2-1 til Øresund. To mål af Thomas Henriksen. Carinthius ser ud til at være klar. Det er jo så spørgsmålet, om dommeren er enig. Det ser ud til, at det er den dobbelte målscorer, Thomas Henriksen, der får lov til at få en pause. Og det var Henriksen, der lige får en pause her. Og en kom Kolum, ser det ud til. Alfabindet bliver overdraget til Arki. Jeg skal lige korrigere, det er selvfølgelig Dylan, der kommer ind på banen. Dylan er kommet ind. Og Henriksen er som sagt kommet ud. Lad os lige prøve at se, om vi kan få en lille kommentar fra Thomas Henriksen. Thomas. Lille kort kommentar her. Du lovede to kasser. Det har du indfriet. Er du tilfreds? Ja, altså hvis vi holder det her indmål, så er jeg fint tilfreds. Så har vi gjort alt, vi skulle. Og så vinder fællesskabet, så vinder HI og FC Øresund. Kom så, gutter! Det er dejligt at høre, Thomas. Tillykke med det.
Karantius er ikke helt tilfreds. Han mener, han skal have mulighed for at kunne komme ind. Det må også være lige op over. Men må ikke, der skal et spilstop til. Og den bliver clearet af Kopperup. Burde nu ikke være et spilstop for at få Karantius ind. Det hedder 10 minutter. Så får Karantius lov til at komme ind. Og i samme moment er der frispark til Aslev. Haki beholder anførbindet, selvom Karantius plejer at være vores normale anfører. Lille smule mere blæst, end da vi startede. Giver Herlev lidt medvind. Men ikke noget, som Daniel bliver bekymret over. Inge Storsund. Så er der noget arbejde på, og det er Dylan. Keeper må hætte den væk. Arki følger trop op. Kæmpe chance til Dylan! Der burde have stået 3-1 på tavlen på nuværende tidspunkt. Hjørnespark til FC Øresund, og det er selvfølgelig captain Karantius, forhenværende captain i den her kamp. Medlægget kommer langt over, rammer Ibo, men målspark. Spillet 32 minutter af anden halvleg. Stillingen er som sagt 2-1 til Øresund. Offside, kæmpe offside. Den er også vinket. Ny mulighed, men Ibo baglængs hen til Kolund. Der kommer lige en kort pause herfra. 2 minutter, så er jeg tilbage igen.
Så er jeg tilbage igen. Stillingen er stadigvæk 2-1, som sagt. Jeg synes, om det er Herlev, der lige har lavet en indskiftning. Så er vi i gang igen. Discount-handsker, siger grillmesteren. Oj, stort frispark her. Kolon, får lige hægtet ham i gang. Nej, tak. Jeg skal køre. Nej, nej, ikke mere. Nej, det var synd, at det var to. Nå, vi er tilbage. Frispark til Haslev, eller Herlev, mener jeg. Det går over, heldigvis. Fornuftigt det, Arki. Og Karajos prøver at finde Dylan, men han havde nok også været offside, hvis han havde fået den. Godt brudt af Kolon. Og Karajos, han kan ikke lade være, der skal trykkes. Ibe kommer højst. Thor når den ikke. Ah, der er to bolde på banen, dommer. Nå. Ah, det er fornuftigt ellers. Så er der noget at arbejde på. Grejo sætter fart. Det var også lige før han kom forbi. Kolon med en lille grim en, men de får fordel.
op ad siden af kassen. Helt op at flyve på Koxes ryg, men der bliver også fløjtet. Det går ikke voldsomt stærkt for Øresunds side på nuværende tidspunkt. Jeg tror bare, de skal have tiden til at gå. Lukke ballet af. Sæsonen af med en sejr, Koppe og Thomas' første sejr som trænerduo. Men lad os nu se, om den holder. Ah, en lille fejl af Kolon, men han får selv ryddet op. Ah, det er fornuftigt, Kolon. Og så lige en lille stiv tog, der skulle have været over til Aki. Indskiftning ser det ud til, og det er netop Herlev, der skifter ind. Ny spiller, som lige skal have trøjen på, før han får lov til at røre bolden. Det er nummer 4, Stefan Hansen, som kommer ind. Jeg kan ikke se umiddelbart, eller jeg så ikke umiddelbart, hvem det var, der gik ud, men det er også lige meget. Stefan Hansen, han er på banen, og han er klar. Ah, det er fornuftigt spil, det der igen, Cox. Men jeg tror desværre, han slår sig, og det gør han. Kommer en lille smule sent ind i den her tackling, og det gør, at han højst sandsynligt får et lille skrub. Men lad os nu se, om Cox ikke kommer op igen. Ah, det er fornuftigt, Cox. Inkas Herlev. Ibo får heldigvis glidet i første omgang, og så er det spørgsmål om, Aki kan komme fri. Han er helt alene. Gør det jo fornuftigt, Aki. Nogle gange kan fodbold jo se let ud, men det kommer ikke af sig selv. Ah, det er... Kolon, rolig nu. Det er ikke Akis skyld, det der. Godt spil, Aki. Fornuftigt. Men det fortæller lidt om intensiteten for helvede, Aki, mand, fra Kolon. Efter at Aki har mistet et træk og skrider. Jamen, selvom vi får en 2-1, så er der stadigvæk tænding på den her kamp. Og det er jo dejligt, at man ligesom gerne vil lukke ballet af på en god måde. Koppe får clearet i første omgang. Finder Aki. Aki mangler nogle spilmuligheder. Og som en lille servicemeddelelse, så har Haslev bragt sig foran 3-0 ude i Esbjerg. Hvilket betyder, at det mere eller mindre er stensikkert. Esbjerg, de rykker ned i serie 1. Og det vil sige, både Øresund og Herlev sikrer sig stadigvæk en plads, som det ser ud på nuværende tidspunkt i hvert fald, i Sjællandsserien. Det er Øresund, der lægger an til indskift.
Og den kommer her, og det ser ud som om det er Josef med nummer 3, som skal ind og lege sprællemand de sidste 10 minutter. 5 minutter er der kvalt. Nej, skal vi lige prøve at se her. Ah, det er faktisk lige ved at være op over. Det er faktisk kun dommerens tillægstid, der er tilbage. Så det er ikke så meget tid, Josef han får lov til at få. Det er Arki, der forlader banen. Og Arki, velfortjent. Klapsalver. Det er godt spillet, Arki. Og anførerbenet er selvfølgelig tilbage til Carinthius. Ibo får clearet. Ah, det er godt det der, ellers Kolon. Det er rigtig, rigtig fornuftigt spillet. Og det er godt taklet af Josef. Skal vi lige holde fast her? Der skal arbejde, Josef. Og du kan godt, Josef. Kom bare. Frispark til Herlev. Bliver du dømt? Lang bold. Ind i feltet. Og ro på, siger Daniel. Ja, fordi han har kontrol over det. Og skal bare have tiden til at gå. Daniel sender bolden ud. Det er Kopperup, der får clearet. Lige nu er det mere end en kamp mod uret. På Øresunds side, den skal bare ud af zonen. Langt ind i feltet. Dylan prøver, og Dylan arbejder hårdt. Og det er godt, det der Dylan. Så er der noget at arbejde på for Josef. Men desværre er keeperen vågen. Stemningen er høj, stadigvæk. Vi kører på overtiden. Josef arbejder stenhårdt. Han har selvfølgelig også friske stænger. Og igen sikkert indgreb af Daniel. Carinthius får den ikke helt med sig i første omgang. Og han mister den. Så er det Koppe. Det er Kopperup. Ja, jeg tror desværre Kopperup, han trækker en ostemad. Det gør han. Kopperup får 10 minutter ude. Det vil sige, at han får lov til at lukke ballet på bænken i den her kamp. Professionelt nok af Koppe. Man kan vel kalde det for nødbremsen. Hvilket ikke var helt ufornuftigt, fordi må ikke tiden er snart ved at være rendet ud af. Så lad os nu håbe, vi kan holde fast. Bokset væk af... Ja, så bliver den clearet, og sejren er i hus. Sådan, drenge. Stort tillykke. Stort tillykke til spillere. Stort tillykke til trænerteamet Koppe og Thomas. Vi forbliver stensikkert i Sjællandsserien. Kæmpe, kæmpe fornøjelse og spike for jer. Og vi glæder os allerede til en start næste sæson. Det er piraterne, der gerne vil sige tak for denne gang, og på gensyn til næste sæsonstart.